at være klar. I går. Nej. Det er ikke så nemt her til morgen, men det var jeg bare været. Nej, det er kun lige kommet. Jeg kom lige omkring motorcyklen på Arken, det før. Men der var der allerede lidt af galt. Ja. Jeg satte en af i Fredericia ind i byen, så den her kommer ud der, og så kunne jeg se det, hvor det telefon, så kunne jeg den gamle. Det tror jeg ikke. Næste rytter på banen start nummer 11, Stefanie Jørgensen på Cindy.